Velkommen til atter en udsendelse i den række, som Danmarks ETV har om politik. I dag er det regionen, vi beskæftiger os med. Pernille Jensen, rigtig hjertelig velkommen her. Tak for det. Du er valgt som regionsrådsmedlem for Venstre i Fredericia. Og så er du ovenikøbet formand for udvalget for den nære sundhed. Et langt udvalgsnavn. Mm. Pernille Jensen, du dækker helt fra Svorsvær over Nyborg, Fredericia og ned i Sønderjylland. Hvordan er det at skulle dække så stort et geografisk område med de meget forskellige befolkningssammensætninger? Ja, det er jo en meget stor geografisk region, Region Syddanmark. Og vi er jo både på Ærø og på Langeland og i Sønderjylland, og der er forskellige temaer der, jo selvfølgelig optager forskellige dele af landet. Nede i Sønderjylland, der snakker vi meget lægedækning, det gør vi også meget over på Ærø. Og så kan der være andre temaer, der er relevante for andre dele af regionen. Men det er en meget, meget bred palette opgaver, der også ligger inden for det nære sundhedsvæsen. Så det er en meget, meget spændende opgave. Hvordan holder du dig orienteret? Er det hjemme for en computerskærm, eller er du rent faktisk ude rundt omkring i regionen? Vi er også ude rundt omkring i regionen, både til vores møder, men også sådan at åbne ting forskellige steder. Og vores næste møde i det nære sundhedsvæsen er faktisk i Esbjerg, hvor vi skal blive klogere på noget af det, der sker i Esbjerg. Så vi er ude både at se nogle sygehuse, men også at se sundhedshuse og nogle praktiserende læger og møde nogle kommuner. Så det er en meget bred palette af opgaver, der ligger i det her udvalg. Og en af de ting, fordi så tager vi Odense, når vi nu er alligevel hele vejen rundt i regionen, der har jeg arbejdet lidt med et forslag omkring hudafdelingen. Hvad går det ud på? Ja, det er sådan, at man i dag, hvis man er på hudafdelingen på Odense, og man skal videre til speciallæge, så skal man forbi sin egen praktiserende læge for at få en henvisning videre i systemet ud til speciallægen. Og det synes vi er sådan lidt omstændigt, og tager jo både tid for lægerne, fordi at de synes egentlig skal det, der giver mellemled. Og så er det også lidt forstyrrende for patienterne, der skal ind forbi egen læge, bare for at komme videre i systemet. Så vi vil gerne søge Indenrigs- og Sundhedsministeriet om vi kan skære det lidt mellemled fra, så man fra hudafdelingen på H bare kan henvise direkte ud til speciallægerne. Det tænker vi er godt både for almen praksis, der har mange andre opgaver og har travlt, at de kan se andre patienter. Og det er også godt for den enkelte patient, fordi at man ikke behøver forbi egen læge og bruge tid på det, man egentlig bare kan blive henvist videre i systemet. Det er både godt for vores sundhedsvæsen i form af sparede ressourcer, men også godt for den enkelte, og derfor vil vi gerne afprøve det her forsøg i en toårig periode. Er det noget, I har prøvet før med andre sygdomme? Ja, altså vi har erfaring fra et tidligere projekt, vi faktisk lige har evalueret her i år, der handler om fodvorter, hvor vi siger, at det kan fodterapeuterne godt tage sig af, hvis det rummer inden for nogle særlige kriterier. Ellers så er det faktisk noget, man kan selv hjemme også klare sig, så man ikke behøver at få forbi sin praktiserende læge for at håndtere fodvorter. Det gjorde man, da jeg var barn. Der fik man dem frosset op ved sin læge, men i dag skal man i højere grad klare det hjemme i hjemmet eller ved en fodterapeut. Og det er der gode erfaringer med for det fodvorteprojekt, som vi håber kan gå i drift, men som egentlig kræver en ændring af sundhedsloven, fordi der er meget faste rammer på det her. Og det er også derfor, at vi er nødt til at søge Indenrigs- og Sundhedsministeriet om at lave det her nye forsøg, som vi gerne vil igangsætte. Er Indenrigsministeriet for meget ind over regionerne? Er det for lidt muligheder for regionen selv at operere, hvad der er fornuftigt for os her i Sydjylland? Ja, der er nogle andre, der sidder og laver lovgivningen, så vi skal jo sådan set bare følge den. Men det kunne da være rart, det var måske lidt mere fleksibelt, end at vi skulle spørge hver gang. Men der er faktisk en paragraf i sundhedsloven, hvor man har lov til at prøve de her ting af, og lave sådan nogle forsøg, som vi gjorde med fodvorterprojektet, og som vi nu meget gerne vil gøre på hudafdelingen videre til speciallægerne. Så jeg håber derpå, at de siger, at det skal de også se en god idé i. Det er i hvert fald en bedre udnyttelse af ressourcerne, end den måde, at det foregår på lige nu. Vi har, fordi nu skal vi jo væk fra det nære sundhedsudvalg, og så over til, at Venstre har stillet et forslag, som bliver behandlet på næste regionsmøde. Hvad handler det forslag om? Ja, vi havde et forslag på i går fra Venstres gruppe, som handler om egentlig at nedbringe ventetiderne på speciallægepraksis, fordi der er lange ventetider på sygehusene, og det gør vi noget ved, men der er også lange ventetider for at komme til speciallæge. Der er for eksempel 4,5 måneder for at komme til hudlæge, der er 6 måneder for at komme til øjenlæge, og det synes vi er urimelig høje ventetider.
Så i et forsøg på ligesom at nedbringe de ventetider, har vi stillet det her forslag, som var på regionsrådsmødet i går. Og det går ud på at fjerne den ramme, som speciallægerne skal arbejde indenfor. Og nu bliver det måske en lille smule teknisk, men der er jo en udmeldt ramme, og den ramme skal de sådan set økonomisk holde sig indenfor. Og vi kan se, at de vil overskride den ramme i indeværende år. Og det var de også sidste år, og det betyder så, at neddrosler de sådan set aktiviteten i slutningen af året, for ikke at så skulle sætte penge til i virkeligheden, eller betale tilbage til regionen. Og det er den ramme, vi ønsker at fjerne for indeværende år. Fordi vi faktisk helt ekstraordinært i år har fået nogle penge i forhandlinger med regeringen, der gør, at vi kan gøre det her. Det er ikke noget, vi kommer til at gentage, fordi de penge har vi ikke igen næste år. Men helt ekstraordinært i år har vi de her penge, og det er en af de redskaber, vi kan så tage i brug for at prøve at nedbringe ventetiderne på at komme til en speciallæge. Men vil det sige, at en speciallæge har et antal kroner at gøre godt med, og når de penge er brugt, så må han ikke lave mere? Ja, det må han sådan set gerne, men så er pengene sådan set brugt, og så tjener de mindre. Der er også en grænse for, hvor meget de kan tjene, og så får fuld betaling for det. Når man er over den grænse, så får man ikke en fuld betaling, og det er også den grænse, vi gerne vil fjerne med det her forslag. Så vi både fjerne grænsen for, hvornår man tjener mindre, men også grænsen for, at hvornår man er sådan ud over sin ramme. Det er det forslag, I går ud på, i håb om, at de så i år vil tage nogle flere patienter ind, når de nu får den fulde betaling for det, og regionen siger, at I kan sådan set bare tage alle de patienter ind, I kan, inden for de rammer, I har derude selvfølgelig. Og så vil vi gerne betale for at nedbringe de her ventetider, som er helt urimeligt høje ude i speciallægepraksis. Og det er jo fordi, der er kommet flere og flere patienter over de senere år. Vi kan jo se det på psykiatriområdet. Hvis du skal til voksenpsykiater, så er der faktisk 2 års ventetid. Hvis du skal til unge psykiater, så er der 1 års ventetid, og det er jo nogle rimelig høje ventetider. Og der vil vi gerne gøre noget ved det, og det er det her forslag, skal prøve at afhjælpe. Det vi normalt kan gøre, og det er jo det, vi også gjorde i går, det er, at vi kan udmønte nogle flere ydernummer, det vil sige give lov til, at der er nogle flere speciallæger, der kan nedsætte sig i dele af regionen. Og fordi der er så høje ventetider på voksenpsykiatri, så besluttede vi i går at udmønte et nyt ydernummer, det vil sige give lov til, at en voksenpsykiater kan nedsætte sig i Sydvestjylland. Så over i Esbjerg, Varde, Tønder, Vejenområdet, der har vi sådan set sagt i går, at der ønsker vi en psykiatripraksis mere på voksenområdet. Når der er de ventelister, og du nævner det, fordi der er flere, der bliver syge, er det så, fordi vi bliver ældre, eller lever vi et liv, der gør os syge? Ja, det er jo også, fordi vi bliver ældre. Man går typisk til hudlæge også, hvis man er... Altså, det er lidt en ældre del af befolkningen, der bruger hudlægerne. Det er også dem, der meget bruger øjenlægerne. Og det er der, vi også ser de store ventetider. Så der er en helt naturlig påvirkning af demografien ind på, hvor mange patienter, der kommer. Og der kan vi se også, nu har vi snakket meget omkring børn og unges mentale trivsel, og det er jo også noget af det, der kommer til at betyde, at ventetiderne på at komme til psykiater, de skrider. Og der har vi jo de sidste, seneste år i hvert fald, udmøntet 2 ydernummer, det vil sige give lov til nedsættelse af en psykiater, børn- og ungeområdet, i Kolding. Der er kommet 2 nye Kolding. Vi har en øjenlæge og en hudlæge og en ørenæs-halslæge mere i regionen, end vi havde i de sidste 4 år. Så vi har gjort noget for ligesom at afhjælpe den her ventetid. Men det vi gjorde i går, det var et ekstra forsøg på at prøve at gøre noget, der også hjælper på at patienter, der kan komme til hurtigere. Det vil sige, at I har fokus mod alle de løsningsmodeller, der overhovedet kan dukke op? Ja, vi griber alle de værktøjer, vi har, fordi vi synes også selv, at de ventetider, de er urimeligt høje. Så vi prøver at gøre det, at vi kan inden for den værktøjskasse, vi har. Når jeg lytter til regeringen, det er jo ikke regeringen, vi skal tale om, men når jeg lytter til dem, så siger de, at de har aldrig pumpet så mange penge ud i sundhedsvæsenet, som de gør i øjeblikket. Er det noget, vi mærker selv i Region Syd? Jamen, jeg tror, at Region Syd har faktisk en meget god økonomi, også hvis man sammenligner måske lidt med nogle af de andre regioner, der sidder lidt hårdere i det, end vi gør i Region Syd. Men vi har jo også vores udfordringer. Vi har også lange ventetider på visse områder på sygehusene. Så selvfølgelig er Region Syd Danmark på den måde også spændt hårdt for.
Men det er glædeligt, de prioriterer sundhedsvæsenet, og det vil vi gerne se meget mere af, også fremadrettet. Nu skal vi jo diskutere Sundhedsstrukturkommissionen. Der venter vi på regeringens udspil for at høre, hvad deres tanker i forhold til, hvordan skal vores sundhedsvæsen fremover struktureres. Og så må vi jo tage bestik af det, når der ligger et udspil derfra. Men der håber jeg i hvert fald, at man prioriterer sundhedsvæsenet så meget, at man siger, at regionerne løser en rigtig, rigtig god opgave ude lokalt. Og det er også vigtigt, at man har lokal demokrati, så politikere fra alle landsdele får indflydelse på sundhedsopgaven. Det tror jeg i hvert fald, at vi får det bedste sundhed for pengene for. Og så lige til allersidst, Pernille Jensen. Er der læger og speciallæger nok til de ydernumre, altså skal man sådan sige ledige stillinger, I slår op? Er der nok uddannede? Altså, vi er jo presset på psykiatrien helt generelt, også på speciallægeområdet. Men nu må vi jo se, når vi slår det ydernummer op i går i Esbjerg, Varde, Tønder og Vejenområdet, og så afventer vi jo at se, om der er nogen, der byder ind på det ydernummer. Men altså, psykiatrien er et område, der er rigtig presset. Men det har dit fokus? Det har vores helt store fokus, ja. Pernille Jensen, tak fordi du kom. Velbekomme.